Nikolaj Rosenthal, en pause her, kampmæssigt i hvert fald. I går på is igen efter nogle fridage. Hvordan var det at komme i gang igen? Det var sgu hårdt. Sådan er det jo altid, når man har været ude for banen i 5-6 dage. Ikke? Jeg har selvfølgelig lavet lidt i pausen for at holde sig i gang, men det er altid noget andet, når man har været af isen nogle dage. Så det var en hård træning i dag, men sådan skal det være. Da jeg gik på den her pause, der skulle I sadle om til at skulle til Frederikshavn på onsdag. Grundet alt det her, der desværre foregår op i Nordjylland, er det ikke tilfældet mere. Hvad sker der med jeres forberedelse i den dur? Det er klart, vi skal jo lægge træningsplanerne lidt om i forhold til, man tilrettelægger over træningerne, når man skal spille kamp, og også hvilket hold man skal spille mod. Så man kan sige, at vores træningsplan er blevet om, så vi træner på en anden måde og forbereder os til kampen på fredag i stedet for. Ikke? Så det er egentlig det eneste. Og hvad tænker du omkring alt det her med den aflyste kamp og den måde, at det så bliver afviklet på? Jamen altså, det her med det halvandet point, det har været op at vende 1000 gange. Og som vi hører af Kim sige inden for DU, så er det jo den bedste løsning af alle løsninger, der er. Eller den mindst dårlige, hvad skal man sige, løsning, der er. Og jeg har svært ved at se, hvordan man ellers skulle gøre det. Og det er jo lige for alle. Altså, det kan jo være, at vi bliver ramt på et tidspunkt og har 7 ude, og så er det også, det går ud over i nogle kampe. Ikke? Jeg har undret Frederikshavn i forhold til, at det ser svært ud, ligesom i hvert fald at skulle afgøre sin egen skæbne i forhold til Final Four. Men det er jo ikke noget, nogen kan gøre noget ved. Så kan man sige, så kan man være uenig politisk med den beslutning, der er blevet taget. Men det forholder væsentligt til. Inden I gik til landsholdspausen her, som de kalder det, der fik I jo en dejlig sejr over Esbjerg og ligesom holdt tårne kørende. Indtil videre, I har kun 2 nederlag, det er begge 2 til Aalborg. Hvis vi lige starter sådan lige og tager et status over sæsonstart ind til pausen her, hvad du synes og hvad det er, I skal arbejde videre med? Det er klart, det er svært at være utilfreds, når man har tabt 2 kampe i de første 12, tror jeg, vi har spillet, ikke? Og der har vi taget Aalborg, som du selv siger, som har spillet godt mod os, og det skal vi have fundet en måde på at løse, når vi møder dem igen. Ikke? Men ellers synes jeg, vi har spillet nogle gode kampe hen over linjen, og vi står rigtig godt til. Jeg har ret god confident i vores hold derinde. Jeg synes, vi arbejder hårdt sammen, og vi har spillet nogle gode kampe senest mod Esbjerg her. Ikke? Så jeg synes, det er fornuftigt ud og glad for, hvor vi er lige nu. Da sæsonen startede, der havde I en meget imponerende målmand, der skulle stå for jer. Han er desværre blev ramt af noget skade, og David Grubach er sprunget ind i stedet for, og har virkelig stået kanonen for jer. Hvor meget betyder det for jer, at Grubach kan gå ind og bare stille op på den måde? Grubach har jo kæmpe, kæmpe andel i, at vi ligger i ligaen, hvor vi ligger. Jeg tror ikke, der er nogen, der havde forventet, at han kunne gøre det, han har gjort indtil videre. Så kæmpe cadeau til Grubach for det, og man kan også mærke, at han har selvtilliden, og han har også trusten for os på holdet, ikke? Som selvfølgelig gør, at han også kan gå ind og spille de her kampe her. Så Det er helt fantastisk, det han har gjort indtil videre. Og så også Dikov, som selvfølgelig er kommet ind og har hjulpet lidt til og givet en lille bitte smule, hvad skal man sige, aflastning på den konto nu, hvor Niels Torp har været ude. Ikke? Så jo, helt fantastisk, at Grubach, han har gjort det her arbejde indtil videre. Og da vi startede den her sæson, der var det jo en udmelding med, at Charlie var tilbage, og du har fået Alex over på kæden, og vi spurgte dig dengang, hvordan det var for dig at få Charlie tilbage. Nu har I spillet 12 kampe sammen med Alex. Hvis du skulle gøre status over det, hvad tænker du så der? Ja, det har været lidt op og ned for vores kæde, synes jeg. Jeg synes, vi sluttet godt af her op til det, vi kalder for et landsholdsbreak, som så ikke var det alligevel, bare et break. Men vi har haft nogle perioder, hvor vi ikke har spillet så godt, hvor det har været vores svenske kæde, som virkelig har steppet op. Og det har det faktisk gjort i næsten alle kampe. Så de skal i hvert fald have tak for, at de har gjort det. Men jeg synes, det ser bedre ud nu for vores kæde. Vi har produceret her på det sidste. Charlie og jeg kender hinanden rigtig godt. Spillede en helt sæson sammen for nogle år siden. Ikke? Og det virker til, at vi kører videre på den kemi, der har været der. Og Alex har gjort et rigtig godt arbejde at komme ind og hjælpe os der. Så jeg synes, det ser fornuftigt ud. Jeg siger tak for tiden, og god kamp på fredag. Tak.